Lad os kigge nærmere på den første lektion. Under hver lektion finder du øvelser i form af ord og sætninger, samt spil eller quizzer, der varierer i sværhedsgrad. Nederst finder du en udskriftsfunktion, hvor du kan printe en ordliste. Start med at gennemgå de 2 første øvelser for at opbygge dit ordforråd, og prøv dernæst spillene af for at teste din viden. Vi kan lige kigge på den første ordøvelse. Her vises en række ord, du skal lære inden for emnet. Når du klikker her, kan du høre ordet Yes. og det vises samtidig øverst på siden. Nu kan du klikke her og optage din egen udtale, og bagefter kan du ved klik på afspillerknappen høre, hvordan det lyder. Når du er færdig med øvelsen, klikker du her for at se menuen igen. Lad os også lige tjekke et af spillene, så du kan se, hvordan det virker. Bathroom. Taxi. Good morning. Shower. Taxi. Som du kan se, tæller pointene i øverste højre hjørne. Telephone. Beer. Bed. 1. Bed. 1. Bed. Og når du går ud, vises dit samlede resultat.